Velkommen til Fæsterløbet. Du kommer i gang ved at trykke på den orange startknap i midten af din skærm. Vælg dit klassetrin og herefter antal poster. Du kan vælge mellem et fæsterløb på enten 5, 10 eller 15 poster. Vælger du 5 eller 10, kan du selv vælge, hvilke poster der er med i dit løb og i hvilken rækkefølge. Posterne består af forskellige fæsterfigurer, hver med et nummer og en kode på, som du kan scanne. Nu er du klar til at komme i gang med fæsterløbet. Når du trykker på den grønne pil i midten af uret, går din tid i gang, og du skal afsted for at finde din første post. Når du står ved fæsterfiguren, trykker du på ikonet midt på din skærm. Nu kan du scanne koden på fæsterfiguren og få din første opgave. Har du brug for at få opgaven læst højt, trykker du på lydikonet nederst på din skærm. Du løser opgaven ved at vælge en af de 4 svarmuligheder. Du kan få op til 4 point, alt efter hvor mange forsøg du bruger på at svare rigtigt. Når du har løst opgaven, afsløres lidt af det billede, der gemmer sig under fæsterpladen, og du kan løbe videre til næste post. Når du har været igennem alle poster og fået løst opgaven, vil hele billedet under fæsterpladen være synligt, og du har gennemført fæsterløbet. Du kan nu se, hvor mange point du har samlet, og hvor hurtigt du har været. Hvis du vil se, hvor mange forsøg du brugte på at svare rigtigt, skal du nu gå til startsiden. Det gør du ved at trykke på husikonet nederst på din skærm. Tryk derefter på seneste løb ved siden af stjernen. På denne side kan du se en liste over resultaterne for dine seneste 5 løb, og du kan genoptage dit seneste løb, hvis du ikke blev færdig. Her kan du også gå de forskellige poster igennem sammen med din lærer og se, hvor mange forsøg du brugte på at svare rigtigt. Du ønskes masser af sjov med Fæsterløbet fra Matematikfæsser.